Hej så Danmark. Jeg har ikke glemt dig. Og i dag, jeg har en stor tilbud til dig. Jeg skal læse min egen bog. Så du behøver ikke købe ikke noget. Jeg kender nogle ting, der har sket i mit liv. Jeg involverer Gud. Okay? Jeg har skrevet mange bog. Ikke mange bog, men det første var det her. Og nogle venner har det. Det hedder Frihed som rubiner. Ja. Jeg kan ikke læse det her til dig, fordi jeg køber det ikke nu. Jeg køber min egen bog. Jeg giver og læser til dig. Okay? Så jeg skriver bog og ikke laver penge. Jeg får ingenting om det. Hvis du køber det i en webside, jeg giver til dig, du betaler for afsending og udskriver. Ja, print ud. Kun det. Jeg får ingenting om det. Så det her var det første. Og det er en historie, der involverer meget emotion i Dubai, da jeg bor der. Okay? Så bagefter, jeg har skrevet det her. Det hele, mens jeg venter på dansk. Det er også på dansk. Det er en historie om, når du venter for noget for lang tid. Ja, hvad det betyder. Hvad det kunne betyde. Det her, det var en kærlighedshistorie, det aldrig sket. Jeg selv elsker med nogen mænd i Danmark, der ikke elsker mig. Men jeg burde dit afvisning. Skriv en bog om kærlighed. Kærlighed generelt. Ikke romans. Kærlighed for kvinder, mænd, kvinder. Nej, kærlighed, okay? Og så jeg burde det historie, så det er en lidt blandet med fiktion og realitet. Virkelighed. Ja. Det her, jeg skal ikke læse til dig på dansk også, fordi jeg har skrevet kun på engelsk. Så jeg skal læse det i en engelsk video, hvis du kan forstå engelsk, og du vil gerne høre en historie. Okay? Fantasi. Og det her, det er det sidste. Det bog handler om en virkelighedshistorie, og jeg taber for forældremyndighed over mine 2 børn. Det er i Danmark, jeg er i Brasilien, og det motiverer, hvorfor jeg tabte det. Så det giver mig en historie, jeg snakker om. Ja? Og jeg skal læse det synops her til dig. Menneskets lov bag mig er benægt, begravet, sputter på og skammer mig over, hvad Bibelen siger om barnets fysisk disciplin. Jeg har mistet mine barnets forældremyndigheder, eller nogen mål at være deres mor, for at irettesætte min søn i ordsprogene 23, 13, 14. Jeg tabte dem til ære Guds hjerte, indtil han er, hvad jeg sagt for herskerne og konvertere en nation
på en dag, uden nogen dokumentation, deres stemmesystem eller nogen metode, de kender. Så er det en lille tekst. Her. Forward. Okay. Den lille bog er dedikeret til folk, der kender mig, og til folk, der ikke kender mig. For mennesker med lav og høj grad af intellekt. For mennesker, der tror på Gud og ikke tror på noget. For det fattige og for det rige. Til enhver, der læser til dens ende. Forward. Jeg behøver for nogle lucier. Jeg er lidt blinde. Præsentationen af en bog er afgørende. Det er invitation til at høre en historie, der kan være til gavn for dem, der beslutter sig for at høre den. Men hvis jeg siger dig, at jeg endnu ikke ved, hvad ender vil bringe. Tingene er sket, har sket og sker stadig, og det ser ud til, at det der betyder noget, ikke er lykkeligt endnu. Vil du stadig være interesseret at høre mere? Den lille bog er optændelse over det mest smertefulde resultater, jeg oplyst ved at sige ordet nej til en folkemangel, der anses for vigtig og samfundet, mennesker, der er stolt over at have fået retten til at bruge komma i punkter, udråber i manges menneskers liv. Det lille ord nej har haft meget mere betydning end det eneste 2 bogstaver. Det er et ualmindeligt ord, der fortælles til autoritet, der ofte hører en jo. Vi er enige. Vi afhører. Vi fodrer. Det ord lød for dem som et skældsord. En formelse, fordi det virkede som om jeg holdt en spejl, der gav det skarpeste lys til deres øjne. Og det haft det værd, for hvem haft gjort det? En simpel husmor. Ikke minister, præsident eller nogen, det vil bøje deres ører for at høre. Hvis efter 3 år stod jeg foran disse mennesker, vil jeg så ændre mit svar, selv efter jeg havde modtaget så meget smerte og lidelse for det? Mit svar er nej. Jeg vil ikke ændre noget ord eller nogen handlinger. Eller ellers, jeg vil sige, at det er forkert til det ret, som er Gud. Let's go for the first. For den er første kapitel. En telefonopkald. Ja, og det bygning der, den plads sidste sted, jeg bor med mine barn. Først. Skriv en smuk by af Danmark i midt maj 2022. Har fået en solskinnende dag med en frisk og smuk vejr.
Det er noget, som en hver travl og endelig mor vil blive glad for. På en af de dage, jeg var glad efter lang tid at være blevet undertrykt og forskellige omstændigheder bragt i mit liv, og mennesker, der hedder mig uden grund, for at være på min nye adresse med min barn, som endelig mor. Jeg bedrag som endelig mor i 7 år. Den lykke skete så hurtigt, og verden så kort til, det ikke efterlader mig nogen tvivl om jeg oplevede en mulighed fra himlen. Jeg siger det, fordi det ikke var nemt at flytte til det sted, vi begyndte at bo i. Og jeg modtog usædvanlige tjenester til at flytte i med mine barn. Børnene, det var orkestreret og begivenheder, som for mig var tydeligt, at jeg fik hjælp fra Gud, eller jeg ikke kunne klare det. Han gav, og i et øjeblik stod han og så på, om jeg ville tillade ham at tage alt væk. Jeg forlod min barn om morgenen på 2 forskellige institutioner, kendt som skole og børnehave, omkring 7:30, og gik på indkøbet til vores hjem. Nogen, der gjorde mig glad hver gang, fordi jeg er dedikeret hjemmehjælper. Jeg kan godt lide at organisere, gå hen og designe, planlægge, hver detaljer i administrationen af et hjem. Så snart jeg ankom til vores smuk lejlighed, tog jeg en telefonopkald fra Skive Kommune, hvor det stod: jeg ringer angående din søn. Vi er nødt til at snakke, for vi fik en brev fra hans børnehave, om han bliver ramt derhjemme. Det ord lød for mig som, om jeg begik til en forbrydelse af at slå et barns namse i kærlighed for at blive rettet, kun i tilfælde og vedværende respektløshed og ulydighed. Rådhusdamen kendte nøjagtigt mit synspunkt og tilbød mig en kursus, en lægetræning, at håndtere de situationer uden på nogen form for fysisk korrektion. Hun har så langt hørt af fysisk disciplin af en vold, som min grunde ikke talt for noget. Den tilbudt træning at lære i barn gå udstraffet, uden noget i rettesættelse. Lød for mig som det forkert vej at gå, og en stor fornemmelse i forhold til standard at følge vist i Bibelen. Det var den stand, jeg blev bragt med, og fordi den gav mig en karakter med hensyn til trofasthed, respekt og andre nutidsværdige, kunne jeg ikke være enig med hende i at foragte den og erstat den med noget, der står ikke i Bibelen, det ikke har at gøre med din barn, hvis du elsker dem. Det telefonopkald skete, hvis du er dansker,
Du griner lige nu af mig, ja? Jeg kan godt høre dig. Fordi jeg læser dårligt, det sker. Det telefonopkald, det skete en fredag eftermiddag. Det mest uønskede dag i uger, simpelt fordi vi ikke kan løse noget på en fredag. De åbne problemer hele det weekend. Hun sagde, vi ville tale bedre om det kommende uger, ansigt til ansigt, og ønskede mig noget, som hun egentlig ikke mente. Ha' en god weekend. Og så der lukkede hun telefonen. Da hun lukkede telefonen, kiggede jeg på min bibel, og jeg sagde til mig selv, jeg kan og vil besejre hver nation og lov med det, og pur kun det. I morgen, jeg skal læse kapitel 2, og kapitel 2 er det her. Og titlen er, det er for stille.